Anne, hvis du spoler tiden tilbage til den allerførste gang, du kom op på sådan en hest, hvordan var det så? Det var meget, meget grænseoverskridende. Jeg var meget nervøs lige til at begynde med, men jeg følte egentlig, at personalet var meget kompetent til at placere mig, og så jeg var ikke nervøs, efter at jeg først var kommet op. Og jeg følte også, at der gik en ved siden af mig hele tiden, og så der gik ikke mange gange inden, så kunne jeg sidde for mig selv uden at spekulere over andet, end jeg havde siddet på en hest hele mit liv. Hvad gjorde personalet, kan du huske det? Jamen personalet, de fortalte jo, at jeg skulle slappe af, og de gik ved siden af mig, og jeg kunne mærke, at de lige havde en hånd på min ryg, eller en hånd på mit lår, og indgød til tryghed. Hvad kan du mærke, når du sidder på hesten? Hvad kan du mærke din krop? Jamen, jeg kan mærke, at ens muskler de ligesom bliver løsnet lidt op, og jeg kan mærke, at man får noget gymnastiske øvelser med hensyn til armevridning og bøjning og ben osv. Og så kan jeg mærke, at balancen den ligesom bliver bedre hele tiden, når man sidder op på hesten, fordi man skal arbejde meget for at sidde pænt. Hvordan kom du i gang med at ride? Det gjorde jeg ved, at jeg var her på Slås-centret for 4-5 år siden, at de spurgte, om jeg havde lyst til at prøve. Og på det tidspunkt, der havde jeg slet ikke regnet med, at jeg nogensinde skulle sidde på en hest, men de fik lukket mig til det, og det har jeg været glad for, og jeg har reddet lige siden. Hvad er det allerbedste ved at ride fysioterapi? Det allerbedste, det er, når du sidder på en hest, så ser du så elegant ud. Og der er ikke nogen, der kan se, at man har et handicap. Først når man kommer op og kommer ned af hesten, så ser man handicappet ud. Men ellers, så, når man sidder på hesten, så er man har en frihedsfornemmelse, og man har mulighed for at komme ud i naturen og opleve meget af det, som alle andre raske mennesker de kan gøre, og tager det som en almindelig dagligdags beskæftigelse. Og hvad med dem, man rider sammen med? Der er et rigtig, rigtig godt sammenhold, når man rider sammen med de samme hver gang, fordi at vi kender alle sammen vores svagheder. Og det giver en eller anden sammenhørighedsfornemmelse. Hvis du kunne give 6 ud af 6 mulige stjerner, hvor mange ville du så give til ridefysioterapi? Så vil jeg give 6. Helt afgjort. Det er noget af det bedste, der er sket for mig.